Lyset var sindssygt vigtigt for Anna Ancher. Det kan man se, fordi hun arbejder med det hele sit liv. Altså fra de allertidligste billeder, til hun slutter der i begyndelsen af 1930'erne, der har hun lyset som sådan et nøglemotiv i sin kunst. Og hvorfor hun har det? Jamen det tror jeg handler meget om, altså dels det banale, at der var et fantastisk lys omkring hende i Skagen, med alt det vand, der var rundt omkring. Men også fordi hun havde en interesse i at undersøge lyset som fænomen. Altså hvad er en lys for noget? Hvordan kan lys materialisere sig i et billede? Og den kan hun som billedkunstner undersøge lyset. Det man skal huske på, det er også, at i 1890'erne og i årtierne omkring 1900, der er der sådan en veritabel lysstyrkelse rundt omkring, ikke kun i Danmark, i hele Europa. Altså man er meget optaget af lyset som fænomen, og lyset for dets energi og dets kraft. Og derfor så ser man jo den her bevægelse udvikle sig, især i Tyskland og Danmark måske, som man kalder vitalismen. Og vitalismen er båret af sådan en sol- og lysdyrkelse. Altså man dyrker friluftslivet, man dyrker gymnastik, svømning. De olympiske lege kommer også i 1890'erne. Så der er et kæmpe fokus på lys og dyrkelse af den kraft, den sundhed, som lys på en eller anden måde også repræsenterer. Og så noget, som også blander sig ind i det, det er jo blandt andet Finsen, den berømte videnskabsmand, der fik Nobelprisen i 1903. Han udvikler jo nogle nye behandlingsmetoder baseret på lysterapi, som han opdager kan kurere, i hvert fald mindske, en masse kedelige hudsygdomme. Så der er en optagethed af lys, både som sundhed, som helbredende effekt, som også påvirker billedkunstnerne. De er på samme måde optaget af lyset og finde ud af, hvad lyset er. Og der tror jeg faktisk, at det er helt rimeligt at se Anna Ancher også i den kontekst. Fordi hun undersøger ikke bare lyset som noget, der skinner ind af et vindue, som giver varme og lys, så man kan se hinanden i et rum. Men hun undersøger det også helt ned sådan til det helt partikulære, altså til lyset som et fænomen. Hvordan ser lyset ud, når det brydes af et vindue, et gardin og rammer en væg? Og hun gør det i så stor udstrækning, at hun til sidst, så holder hun næsten op med at male alt det, der er udenom lys. Altså alt det, lyset falder på. Så maler hun kun lyset. Og det, der er tilbage i hendes billeder, altså nogle lysreflekser, som rammer væggen. Det ser næsten abstrakt ud. Og det tror jeg meget handler om, at hun reducerer sit billede, og hun kondenserer sit arbejde med lyset, sådan hun til sidst kun sidder tilbage med lysets aftryk og lyset som fænomen.